Nu har de den ikke igennem, så hvad fanden laver de? Hvad laver de? Hun har krop. Hun har krop. Hende der tæller. Hun må ikke vise sit ansigt. Hun talte, så er hun ude at leve. Han er fundet! Og Alba er fundet. Okay, I kan se dem derovre. De er fundet. De to, der kommer gående, de er fundet. Og hvis I... Hanna, du er fundet! Hanna, du er fundet! Nå, okay. Det her det er Alba. Okay, der zoomer jeg lige lidt for langt ind. Kom der. Hanna, du er fundet! Ja. Apropos hende der, Hanna, det er så en YouTuber også. Hvis I ikke kender hende. Gå ind og subscribe til hende. Jeg har faktisk et spørgsmål. Man skal søge på Shop Elias, så burde der komme en, der hedder Panda i frem. Så kan du se videoen. Vi gør selv. Jeg filmer derinde. Prøv igen. Au! Jeg faldt. Hvad med mine penge? Er de okay? Åh shit, jeg troede lige mine penge var væk. Jeg troede, der var nogen, der havde taget mine tømmer. Nå. Tænker lige, vi sådan kommer tilbage, når så der er gået lidt tid, før jeg begynder igen. Men hvad fanden, hvem kan klare film? Jeg filmer lige nu. Men hvem kan... Jeg ringer, når jeg ringer hende. Fordi vi ved ikke, hvor hun er jo. Så det... Har du fundet nogen? Okay. Face reveal på hende der skulle finde. Clara, piger, kom lige. Skal jeg have et face reveal på hende? Prøv at kigge her. Kig lige. Kig. Må Clara være på lyd? Ja, det må hun godt. Clara, der var et blad i vejen, så man kunne ikke se dit ansigt. Okay. Okay, så vi vender tilbage, når vi har fundet nogen. Jamen, der var hun da! Så kom hun endelig! Stor den her busk er. Den kan faktisk være mindre. Shit bare. Så er den større. Så er det min crocs dernede. Så er det min crocs. Jeg tror du, den her video kommer til at vare? Den er allerede på 3 minutter. Så ved I det. Så er hun blevet fundet. Og I må ikke kigge rundt om, fordi der er mange mennesker, der ikke kommer på YouTube. Var det Hanna, der var det? En lidt lang pause, og vi skal lige have almindelig zoom. Okay, der er en lille quiz. Kan I gætte, hvilken iPhone jeg har med det her zoom? Elias. Se, jeg er på FaceTime med at du snakker med Frigo Camelo. Frigo Camelo. Frigo Camelo. Jeg tror du har fundet nogen, Clara? Jeg tror lige, vi har en lille pause igen. Jeg giver mig leg. Jeg har... Nej, det skulle jeg ikke have set. Ikke på en Ligner du Olaf? Ligner du Dudex's kat? Ja, det gør du. Ligner du Dudex's kat? Ja, du gør. Du ligner Dudex's kat. Jamen, det var bare lige en kat. Vi prøver at få nogle andre til at... Ja. Skal vi se, om vi kan zoome ordentligt ind? Er der nogen, der vil med at pante noget, hvis man kommer med pant? Wow, det var lidt for meget lys. Ja, hun hører godt lydene. Ikke meget. Sådan der.
Jeg siger den igen. Jeg kunne høre det. Clara, du kunne bare gå rundt ind over banen. De skreg, mand. Jeg skal helst sammen med Sofia. Jeg skal være sammen med Sofia, så det kommer sådan. Vi tror, vi er tæt på nogen. Vi skal lige være stille, så vi ikke hører. Ja. Kan jeg vand i pause? Der er brænde der her. Hold lige lidt. Nå, det var den video. Hallo. Ej, hvor lang er den? 6 minutter.